er blevet trillet op til sten. Hvor forfærdeligt. Det var skrækkeligt. Hvad skulle nu være rigtig gode? Og hvem skulle nu synge alle de glade sange? Det eneste, der kunne hæve fortryllelsen, var regnbuens kraft. Regnbuens kraft var så magisk, at den kunne bekæmpe alt trøjde og magi. Men er der nogen, der ved, hvad skal der være, før det bliver regnbuen? Hvad hedder det vand, man skal have? Regn. Vi skal have noget regn. Kan jeg vide, om jeg er så heldig, så det bliver regn?